Ude på markedet, så er der lige tidspunkt, der bliver også plads. Der er også lige marked herovre. Han sagde i går til mig, at det går op. Og så er jeg så med telefonen, så er jeg filmet. Så siger han, at du skal lige tage telefonen ind, fordi du risikerer, at de slår ruden, der er ryddet vinduet op. De risikerer, at de slår ruden ind og tager telefonen. Ja. Så tænker jeg, okay, så er det ikke, at man skal ud alene i hvert fald. Så kommer soldaterne, så.